skal I ud og nyde hinandens selskab og den sønderjyske natur. I skal nemlig ud og ride en tur. God fornøjelse. Der går jeg ned i baglås. Jeg er panisk rej for hest. Jeg har det slet ikke godt med at skulle ud og ride overhovedet. Jeg har haft nogle rimelig grimme oplevelser med sådan nogle heste, der er blevet sparket i hovedet. Så det er nok nogen, der vil sige, at det forklarer en hel del. Men det er nok det dyre i verden, jeg frygter mest. Altså, de kan servere en krokodil og alt muligt foran mig, det er jeg ikke bange for, men en hest, det er bare... Nej, der findes ikke noget mere ustabilt dyr end sådan en hest. Altså. Hun ser bare ud den der. Nå, tager jeg satme ikke da. Lige det kom rundt om hjørnet, og tænkte bare, nej, de er store, de her. Det bliver ikke sjovt. Jeg er den sidste der. Og velkommen til. Tak for det. Tak. Og så ser jeg bare den kæmpe hen på, der står først for, og tænker, at den vil jeg bare ikke have. Det er de 5 heste her, vi skal bruge, og I skal vælge jer hver en hest. Jeg har valgt en. Jeg tager den. Jeg vil slet ikke have nogen. Jeg tager hvide til meget roligt. Er det den? Så er den her med dårlig ben. Den går nok ikke så Jeg stærkt. er heller ikke så langt ned. Skal jeg have det der høje lort? Jens han var langsom som sædvanlig og står tilbage med den største hest, som ser mest vild ud. Der var lige den store tilbage til dig. Ja, det er fandme det værste. Nej, det skal du ikke tænke på, det skal nok gå. Det er måske lidt synd, at det er Jens, der lige får den største hest, men jeg skulle i hvert fald ikke have den. Så må det lige have været noget hurtigere. Tak for den tid, vi har kendt hinanden. Ja, selv tak, Tom. Det var hyggeligt. Sådan der. Det går overraskende godt, da jeg lige kommer op på hesten. Jeg finder ud af, at det faktisk også er sådan en rolig hest, som jeg næsten ikke kan få sparket i gang. Så det er bare rigtig godt tilfreds med mit valg af hest. Okay. Skal jeg have bøjler på, eller skal jeg bare gøre det bagefter? Lige præcis. Okay. Jeg har det faktisk okay med hest. Altså, både min datter og min kone har haft hest, så jeg har prøvet at mingelere lidt med dem før. Hvis du bare løsner tøjlen lidt. Ja. Løsner tøjlen lidt. Så skal det nok gå. Mens Tommy og Kent tager hesteopgaven med ro, er nervøsiteten taget til hos Jens og Kim på det grønne hold. Ja, men det er jo fuldstændig sindssygt. Normalt plejer vi at være nogle fandens karler og kan sige alt muligt lort, men jeg tror, vi er rigtig bange begge så. Hvem har Silja? Kan hesten mærke, hvis man er nervøs? Lidt, men det skal nu nok gå. Jeg mindes slet ikke, de var så store sådan en hest der, så derfor går jeg sådan lidt i panik, da jeg ser dem. Så kommer du med herover. Jeg kommer med dem. Så roligt. Nej, det er ikke godt, det her. Kim, han er bange bare på trappen. Det er fordi, en højdestræk bare en stop og tager, så er han bange. Han er bange. Jamen jeg er sådan en smule nervøs, da jeg går op ad trappen der, fordi nu er det ligesom alvor. Jeg kan ikke rigtig finde undskyldning for ikke at komme op på den hest der. Og så holder du ved. Og hesten lige streger skyld til siden der lidt der. Og så svinger du over, og du skal nok skynde dig en lille smule. Så den her vælger så at løbe, hun jeg er på, så det giver sådan en lille smule spænding til at starte med. Undskyld. Vi står og snakker om lige inden, at det går sjovt, så den lige går til siden, og Kim går op, og så gør den det lige nøjagtigt. Det er kongelig underholdning. Så fint. Bare helt roligt. Du sidder deroppe nu. Ja. Jeg sidder heroppe. Skal man ikke holde lidt? Jo, du skal holde i tøjlen. Jeg kommer til at se værd ud end det der. Hvis alt går galt, er der sådan en håndbremse eller noget, man kan? Det er den, du har fat i. Så er det næste rytter. Det er dig, Jesper. Er det mig? Jeg vil slet ikke kigge derovre. Den er et edderspark med stor. Og det du prøvede før, kan jeg se. Nu kan vi ikke trække den længere. Det jeg håber lidt på. Ser den ikke syg ud? Jeg tror ikke, vi kan tag det bruge helt den. roligt, det skal nok gå. Lysten var ikke særlig stor til at skulle op på den hest. Sådan. Så sætter du foden i, og så svinger du over. God hest. Så. Jeg synes ikke, Jens så ud til at have en af sine bedste dage. Altså, det gjorde han virkelig ikke. Han var sgu lidt, han var lidt mut. Og stille og roligt i tøjlen, ikke? Bare løsne lidt. Jeg er oppe på hesten, og jeg er dybt imponeret over mig selv. Men jeg kan virkelig mærke, at jeg bare klamrer mig til den hest. Jeg har slet ikke tryk ved det. Ja, så er I kommet op til hest, og det ser rigtig flot ud. Træner, hvad var det dit navn hed? Eller hvad der var? Det er Marianne. Det er Marianne. I den der hest der, den, ja, de siger godt nok 1000 gange, hvad jeg skal gøre, men den giver overhovedet ikke høre på mig. Jeg tror ikke, den kan lide bønner, den der. Jeg har fået sådan en ustabil. Marianne.
De er altså en dårlig der, de heste her. Så går vi. Bare sørg for at holde hænderne nede. Jeg håber, at det går rigtig mange år, inden jeg skal ud og ride igen. Jeg har lovet mig selv, at jeg skulle aldrig op på en hest. Så derfor så er det da fedt at have prøvet nu. Men jeg tror ikke, jeg gør det igen. Ja, det er jeg også lidt bekymret over, at jeg har beholdt med de der 2 gutter der. Jeg håber ikke, at konkurrencerne bliver noget med hest der. Også